Hvert år i juli måned afholdes en dogmerevy på Samsø. Og det er i dag, holdet tager afsted fra Frederiksberg. Just like yesterday when we were standing here. Yankees hat upon my head and your voice in my ear. It's act about the future and all the things we do. I never thought your love would work. Vi er ved at være klar. Hvordan går det ved Hasserne inde ved siden af? De kan ikke huske, at der er mad. De har sagt det for 2 minutter siden, men de har allerede glemt. Jamen, jeg vil også starte med at sige skål og velkommen alle sammen. Skål! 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 De drikker som svin herovre. Så jeg... Så bliver jeg nødt til at være med. Du sagde noget med den herover. Jeg har så ondt. Ja. Nå, nej, doktor, jeg tror at smerten er gået over. Hvor er den gået hen? Herover. Lad os gå og kigge på. Ja, doktor! Hvad fanden laver du? Allerede første aften er stemningen blandt skuespillerne meget anspændt. Det er Christian og Sus pissemisundelige over, at Sianna og jeg, vi har 2 numre, som er helt vildt fede, som de prøver at stjæle dem fra os. Vi behøver jo ikke sidde og dele alt ud endnu, for det er også meget fedt, at noget svæver lidt. Altså, forstår det? Jeg ved ikke, om man kan sige, at det går skidt. Jeg synes, det går, det spørgsmål, det overhovedet går. Også fordi vi i år har flere overfladiske skuespillere med. Status her på revyen er, at det går faktisk ufatteligt godt. Jeg kan ikke mærke, at der er, jeg kan måske det er et par år siden, jeg har været her. Der er måske den bedste stemning nogensinde. Årets revyhold består af meget forskellige skuespillere, og det giver naturligvis visse problemer. Og så er der jo et hierarki, det kan jo ikke undgås. Der er de nye, der er de gamle. Og blandt de gamle indbyrdes er der jo også opstået et eller andet med, hvem er ligesom ældst. Det er i aften, der er premiere, og der mangler stadig et afslutningsnummer. Derfor er der ingen tid til at slappe af ved morgenbordet. Der breder sig en dårlig stemning på Brøndby Hotel. Nervøsiteten er begyndt at melde sig hos enkelte skuespillere, og også selvtilliden svigter. Jamen, jeg føler bare, at alt, hvad jeg siger, så bare ikke er sjovt. Eller... Du ved. Men det er det så nok heller ikke. Når man så mærker, at der ikke er nogen genklang for det, så får man bare ikke lyst til at give så meget af sig selv. Prøv at se. Ja, folk får deres egen ting med her i revyen. De har tanker, følelser. Nu holder du kraft ind i din kæft. Så! Hvor er der lå røven, mand? Og vi har det simpelthen så skønt. Jeg kan godt forstå, at folk de drikker sig stive, når de er med her, fordi det er kraftedeme ligesom at være i militæret. Få timer før aftens premiere er alt kaotisk. Vi har faktisk ikke fået prøvet den, men vi har så rekvisitterne, så det må jo egentlig være nok. Så nu sætter jeg et høj bagved, så vi er klar til, vi har premiere her om ikke rigtig lang tid. De sidste aftaler kommer på plads, og alle er klar til Dogmerevyen 2007. At det er fucking fantastisk. Der kommer en revy. Man tror det næppe, og så ved man det alligevel godt. Og bang, der er den. Fantastisk. Jeg synes, det er et lille mirakel. Det skider jeg på, det synes jeg. Og jeg vil godt have lov til at pointere det omkring, hvor vidunderligt jeg synes, det er, at folk er så proffe, som de er.